I dag skal jeg bides af verdens største slange. Det bliver vildt. Velkommen til Bidt, Brændt, Stukket. Jeg skal jo bides af en meget, meget stor kvælerslange i dag. På en skala fra 1 til 10 i hvor dumt det er at stikke hånden ind til et dyr, der vil bide dig, så er det her en klar 10'er. Det her eksperiment, det er for at se, hvad er det, der sker, når en slange bider. Hvor meget skal der egentlig til, for at en slange bider et menneske? Er den der frygt, er den egentlig reel? Hold nu op. Det er en anaconda. Ah, det er ikke den der, vel? Det er ikke den her. Den er 4 meter lang. Det vil aldrig gå. Den kan slå mig ihjel, den her. Den kan kvæle dig. Ja, ja, det skal vi ikke. Det skal vi ikke. Der findes to typer slanger. Der er jo giftslanger, og der er kvælerslanger. Det er sådan en groft skåret, hvor giftslangerne bider deres bytte med noget giftig stads, som de dør af byttedyret, og så kan de spise dem. Hvor kvælerslangerne, de angriber, holder fast, kvæler deres bytte. De presser jo rundt om. Det ligger sådan en konstant pres rundt om byttet. Så hver gang, at byttet ånder ud, så klemmer slangen lige lynhurtigt lidt mere, og så kan de ikke komme til at suge luft ind. Ja, der ligger et bæst. Så ligger den der. Men det er jo ikke en fuldvoksen anaconda. Det er det ikke. Sebastian, en fuldvoksen anaconda, så var du i problemer. Ja. Så den her, den er, jeg vil gætte på, en meter 20-30 stykker. Ja. Det er rigeligt, tro mig. Du skal nok få den ordentligt. Og den er hissig. Det du tænker, det er, at jeg åbner, og så tror du bare ved berøring, at så vil den simpelthen... I det øjeblik, du prøver at tage den, så tænker den jo, nu kommer der en og tager mig, der vil spise mig, der vil gøre mig et eller andet. Og så vil den bide. Og så vil den bide dig for at forsvare sig. Det, der er med kvælerslanger, det er, at de har flere rækker af tænder inde i munden, og tænderne er formet som små fiskekroge, der er bagudrejet. Det vil sige, når noget kommer ind i munden på en kvælerslange, så er tænderne simpelthen designet til, at det skal ikke slippe ud igen. Det skal kun én vej, og det er længere ind i munden på kvælerslangen. Jeg gør det. Jeg har handsker på. Jeg er klar. Du har handsker på. Er vi klar? Jeg åbner så buret. Forsigtigt. Og så tager jeg hånden ind. Og så er min plan, at jeg vil tage den forsigtigt og rykke den lidt længere væk ind i buret. Alright. Frejken, kom så. Frejken, kom så. Og den bider mig så i armen. Jeg når ikke at registrere, hvor mange gange den bider. Det går så lynende hurtigt. Altså, den er virkelig hurtig. Det er ubehaget ved, at den her slange kommer mod en, som er altså nærmest paralyserende. Og jeg når faktisk ikke at registrere andet, end jeg kan se. Jeg bløder tre forskellige steder varme. Jeg skal lige have en krog der, tror jeg. Altså lige stille og roligt ind igen. Altså, det er sådan, hov, hvad gør jeg nu? Oh, hvad sker der nu? Jeg ser ud af øjenkrogen, så forsvinder vores læge. Så er hun væk, da slangen først er ude af terrariet. At det er faktisk hurtigere end slangen, så er lægen væk. Den fik dig godt og grundigt. Altså, det var faktisk ubehageligt. Jeg mistede lidt overblikket der. Jeg kan ikke stoppe den.